Og I er ikke søsige, nogen af jer? Nej. Ej, hvor godt. Er de ikke søde, hva'? Og det er I også? Ja. Velkommen alle sammen til Rønne. Stille på Nå, så glæder vi os til at se jer allerede på søndag, hvor juleskibet kommer ind her den 17. december. Og det foregår nede ved Rørvig Havn, hvor alle de små nisser og julemanden kommer ind. Der er godteposer til børnene, og så bliver der salg af gløgg og kakao, æbleskiver og julesiropskage, og så står Vilma også med alle hans lækre små småkager, man kan tage med hjem til juledagene. Vi håber at se rigtig, rigtig mange mennesker, og vi er i hvert fald helt klar til at byde jer velkommen. Vi ses på Rørvig Havn den 17. december kl. 15:30.